YouTube. Velkommen til endnu en episode. Goddag YouTube, Chris 0202 her. Vi spiller Farming Simulator igen med Patrick. Mig. Og ja, vi kigger lige pludselig, eller ja, vi kigger lige nu på den fine majtasker. Og jeg kan ikke holde ud, at Christian har sat skærbordet skævt herinde, så jeg retter det lige. Ja, skal den her snit majs på et tidspunkt? Er der overhovedet sådan en majs lort til? Nej, vi kan købe en majskærbord, men det skal vi ikke. Det vi skal have, det er sådan en lille en til traktoren. Nå, den der kan sprøjte. Det er sådan, så vi skal bakke. Ja. Eller må jeg så godt låne såmaskinen bagefter, så prøve at finde en eller anden mark, og så noget raps. Vi har den der mark 38, den kan du køre ned og gå i gang med at kultivere nu her. Okay, jeg skal lige se. Vi er blevet færdige med at fucking spule den her kultivator. 38, okay. Okay, det tror jeg ikke man kan. Jeg kan ikke få lov at vaske den der skide kultivator. Kan du det? Skal jeg prøve? Jeg prøver du. Åh, shit. Sæt. Bliv flyttet der. Han der. Der tager jeg vognen. Det ser ud til, at jeg godt kan. Ja. Yeah. Så. Holy shit, lag. Ej, jeg synes det er meget hyggeligt at spille 2015. Ja, jeg kan også godt lide 2015. Ja. Jeg regner ikke med i forløbet, jeg kommer til at spille 2013. Nej, det tror jeg heller ikke jeg gør. Og det er også rigtig hyggeligt at spille med dig. Det var også rigtig hyggeligt at spille med dig. Tak, i lige måde. Og vi bliver bare ved med at gentage hinanden. Ja, der er paller herinde. Og det der EUR, det ser man tit på paller. Ja. Noget med de år gør de Europa godkendt eller et eller andet EU godkendt. Ja. Jeg tænker, det står for et eller andet med Europa. Det er sådan en fin lille tipvogn, vi har. Den er lidt beskidt, majtaskeren. Den kan da ikke allerede være blevet beskidt. Nej, men der er bare sådan nogle små pletter. Dem fjerner jeg lige. hvis man overhovedet kan det. Kan det være, det er pigmentfejl, jo? Jamen, det er der på mange af maskinerne. Fejl i lakken. Yes. Det er åbenbart ikke er helt ny, vi køber. Nej. Okay, den der majs, der skal se rimelig ny ud, på grund af den der foran, den der munden der, du sætter skærbord på. Hvad fanden man kalder den, den er ikke slidt, det plejer de altid at være, hvis de brugte det. Ja, hov. Sådan der, så er der timer til. Jeg sætter også lige timer. Det er ret utroligt, eller irriterende, man glemmer det hver gang. Ja. Er der noget, du har brug for, jeg skal hjælpe med? Nej. Vi stopper, når der er 5 minutter tilbage, fordi ellers så tror jeg, løber tør for plads på den her. Jeg løber tør plads. Hvor meget er der i det hele? Altså, hvor meget var der for ny på din harddisk? 1 terabyte. Men der er så noget med 500 gigabyte, over 500 gigabyte, der er brugt i spil. Ting og andre og programmer og ting, altså. Jeg har jo 2 harddisk. Ja. Men bare tag den der døjs og begynd at køre ned og kultivere mark 38. Ja. Bare lige så er det gjort. Den er jo allerede i gang med noget. Men du har jo en, og så er der den, der sår. Du skal jo ned med kultivatoren, den blå, Patrick. Hvorhen? Nå, det er over. Mark 38. Hvad er det?
ses senere. Vi har faktisk ret mange ting indtil videre. Men hallo Mark 8. Prøv at vente. Hvor mange penge har vi? Ja, Mark 8. Ja, vi ejer Mark 38. Og den ligger der et stykke derfra. Ah, så galt er det heller ikke. Ah nej. Men så får du lidt afstand. Ja. Vi laver en egentlig burde vi... Skal vi ikke sige fremover så, at vi gør det? Når vi sådan lige kommer ordentligt i gang, så kører vi altid bundet hjem først, og har det til at ligge lidt ind, vi sælger det, fordi vi skal jo lige tørre det. Ja. Hvor er kultivatoren henne? Står på højtryksrenseren. Nå der. Fuck, hvorfor jeg ikke engang set? Den er ved siden af mig. Er det ikke allerede kultiveret, siger jeg? Det tror jeg ikke. Tror du ikke? Nej, for det er jo dernede, den holdt til at starte med. Klar til at begynde at kultivere det. Jeg kan lige prøve at kigge nu, jeg er heroppe, hvis det er. Er den sået da? Nej, den er nemlig ikke. Er det bare pløjet jord? Nej, det er stup. Det er jo derfor, du skal kultivere det. Ja. Og mine vinduer er beskidte. Hvor mange penge har vi? 23.000. Oh, jeg kan godt mærke, at jeg skulle have taget en hav på. Nej, fun fact. Ja, det skulle. Og jeg kan godt sådan lige mærke lidt af... Ej, jeg stejler. Jeg kan komme op med en til dig. Okay, det må du meget gerne, for... I svingene der... Der går det ikke så godt. Vores lille 90-hestes traktor her. Nå. Okay, ja. Begynder bare. Hav. Jeg tænkte bare, det var havet. Jamen, det er det. Nå. 1000 kilo. Kom med, eller tons. Bare 1000 kilo. Jamen, det er også et tons, men det var det er lige det, der var. Ja, okay. Men skal vi ikke menelig i den her serie fokusere på landbruget og ikke træ? Jo. Ja. Eller det kan folk egentlig skrive i comments. Der er faktisk en, han skrev på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke, om det var en trailer. Det var en dansker, der skrev. Men han skrev, at Farming Simulator kom til at handle mere og mere om skov. Ja. Men det er jo faktisk også en stor del af landbruget, skov. Ja. Men jeg synes, det er ret hyggeligt, når der er alle de der skovmaskiner med. Kan du også se, at jeg har brug for en frontvægt og sådan noget. Den er følelse tung bagi. Ja, den står lige der. Ja, så. Ja. Nu kan vi vist snart speede tiden op, Maja. Okay. Men jeg kigger lige. Se os lige, hvad den der store mark lige ved siden af koster mark 30. Hva? Jeg ser lige, hvad mark 30 den koster. Hva? Uha. 57.000. Ja. Det er meget. For 2 hektar. Skal vi også have noget større grej. Majtaskerne, den behøver vi ikke opgradere lige for at løbe. Vi skal have en større trakt. Ja, jeg tænker også større trakt. Jeg tænker på en af de der New Holland trakter. Ja. Jeg synes, vi skulle tage den der kan tage frontlæsser. Fordi det er godt nok, hvis vi skal til at arbejde med skov. Og have den med frontlæsser. Ja. Eller hvis vi skal til at have halm eller et eller andet. Ja. Men jeg tænker, så skal vi bare have en opsamler til halmballerne. Ja.
Men ikke, men også hvis vi skal til at have køer. Mm. Så skal vi have en med frontlæsser. Ja. Men jeg glæder mig til det tidspunkt, hvor vi sådan begynder at tjene rimelig gode penge. Ja. Hver gang vi spillede 2013, der var det bare... Der snød vi bare med penge, og så havde vi bare mods. Ja. Men jeg synes, det her det er ret fedt uden mods også, på grund af, der har man mange af de ting, man skal bruge. Du har alle ting, du skal bruge, faktisk. Ja, også mærkerne og sådan noget, de er også gode nok. Ja. Okay, den der sår, den er næsten færdig nu. Den der er ved at så mig, så kan vi spille tiden op lige om lidt. Åh, jeg har lige glemt noget her. Nå, jeg sætter bare nogle rykker. Ja. Jeg slog lige en skid der. Gjorde du det? Nej, gjorde du? Nej. Nå, det var bare mig, der hørte forkert. Ja. Yeah. Okay. Hvor fanden laver jeg? Nej, sådan der. Lige om lidt må du speede tiden op. Ja. Og være klar til... Prøv at gå ud af den, der sover. Nej, jeg kører i den. Okay. Nå, du styrer den. Jeg skal vaske lige om lidt også. Så fjerner jeg lige den her lille traktor. Sådan der, så må du speede tiden op. Så. Skal vi sælge den lille traktor nu så? Ja, det kan vi gøre. Det gør jeg lige. Så skal du køre ned og sælge den. Okay. Det er jo vigtigt, at vi kører ned og sælger dem. Ja. Eller vent, hvor mange penge har det kan egentlig gøre... 23.000. Eller skal vi vente til vi... Det var jo bare til den der majs ting der, vi skal bruge den jo. Når vi skal snitte majsen, eller vi... Jeg kører bare ned med den. Til... Og så ved du ind i det felt der, som vi får ekstra for den. Er der tilbud? Er der det? Nej, hvad var det lige du sagde egentlig? Du skal køre den ind i det der felt, så vi får ekstra penge for den. Ja. Jeg tror du sagde, der var et eller andet fald. Så du, og så vi fik den ekstra billigt. Tror du det, du Nej, nej, nej. Har du solgt? Nej. Og så vil du nok også have sagt tilbud. Ja. Ja, der lige om det. Okay, jeg kommer kørende ned, så jeg kan hente den der majsnit og ting. Yes. Selv. Så. Okay. Så går du bare ind i Harvesters, det er sådan en rød en. Så er sådan lidt majs med. Vi skal have. Eller vi kan godt købe en til New Holland traktor, eller majstaskeren. Jamen jeg synes ikke, vi skal have et majskærbord, vi skal have en til, altså en der snitter majsene. Okay. Har du købt? Yes. Du må hellere lige gå op og holde øje med, at det går, at hvor langt det er med at gro. Altså lige tabe op i majstaskeren. Ja. Og så ser jeg at få fundet den frem og gjort den klar. Okay. Jeg bakker lige ind for at få skærbordet. Jeg kan ikke tage på det andet, for der står... ...noget gødningslort. Hvorfor kan jeg... Er du ved siden af højtryksrenseren? Nu er jeg. Det der står, jeg kan turn on high pressure washer. Nå, sådan, nu kunne jeg ikke. Men hvorfor skal jeg gøre mig tasken klar? Vi skal vel til at høste snart. Ah, så meget den ikke groet endnu, marken. Nej, men det tager vel tid at gøre klar. Nej, det gør det faktisk ikke. Ja. Jamen, jeg elsker bare blinket. Hvor mange penge har vi tilbage nu? 7.000. Snart 6.000. Fordi vi mister jo på grund af workers. Okay, jeg har kæmpe lagspike lige nu. Jeg holder helt stille.
Sådan der, okay, jeg blev lige fløj lige afsted. Det var da behageligt. Nej, ikke just. Det er begyndt at lagge sådan, kan det godt være det, fordi jeg er ved at løbe tør for plads. Det ved jeg ikke. Jeg synes faktisk, den her Maja-tasker er okay fed. Ja. Og det er den her, den her tager jeg snit majs med faktisk også. Mm. Overvej lidt, om man skulle sætte den i frontlift. Men vent lidt, siden der er sådan en i... Fordi jeg tænkte, så kunne vi jo købe en vogn til jo. Ja. Og så kunne jeg bare have dem på om i, i frontvægten. Sådan så skal jeg lige vise dig det sådan her. Så nu lige. Jeg glæder mig til, at vi kan komme til at lave handballer. Ja, det bliver nice. Ja, det altså. Har du set, har du set, hvordan de ser ud, handballerne? Ja, de ser meget bedre ud. Prøv at se det her. Ja, du bakker med den. Ja, så kunne vi køre sådan her, altså, og så med vognen i foran, ikke? Nå. Og så skal vi bare have en vogn mere, og så skal du enten dig eller mig køre snitteren, og så er der en, der så skal tulle frem og tilbage med vognen. Ja. Kan du se mig? Jeg spørger, du ikke bakker ind i min majtaske. Oh shit, lag. Okay, det lagger ekstremt nu. Jeg tror, det er fordi, jeg er ved at løbe tør for plads. Ja. Men i så fald... Så ses vi meget snart. Ja, ja, det siger jeg. Tilbage her, fuldtallige og klar til at fucking høste noget. Det vil sige, hej hej YouTube. Ja, hej hej.